Min kone venter mig i café Nakken og Næsen. Vi skal spise akkas og aksahalsuppe. Jeg er ikke den sidste cigøjner. Jeg vil finde et sted, hvor jeg egner. Lillemor, jippi, tjener to aksahalsuppe. Du er jo beruset. Nej, jeg har ikke smagt en dråbespiritus, siden jeg kom ind ad døren her. Hvor har du været? Skydebanen, skinboksen, skadestuen, skål! Tjener to oksehalsuppe! Og det byder du mig i vores ægteskabs 12. år! Kan du ikke lide oksehalsuppe, så skal du ikke have oksehalsuppe. Så tager vi oksehalsuppe i stedet for. Tjener to oksehalsuppe! Tak! Målet er fuldt. Nu kan jeg ikke mere. Til vores bryllup mødte du op imellem armene på to af dine soldebrødre. Stemmer! Appetitvækker Thomsen og natkjoleløtter Larsen. Stemmer! Året efter på min fødselsdag blev du fisket op af kalkbrænderihavnen med 6,8 promille i blodet. 6,8? Nej, Axel! Stemmer! Tjener to oksehalsuppe. Da lille Bernhard skulle døbes, gik du ned for at blive barberet, og jeg fandt dig først 2 år efter. I Hvides vindstue. Sammen med barberen. Stemmer. Juleaften. Juleaften i fjor blev du pumpet ud på hovedbrandstationen. Med håndsprøjte. Stemmer. Tjener to oksehalsuppe. Og i dag, hvor vi har aftalt at spise middag sammen her, indfinder du dig 2 timer for sent. Syngende huden og død, drivende drukken. Stemmer! Det er slut. Jeg har villet det længe, og nu gør jeg det. Bæret er flyt over. Farvel, old fuchs. Jeg skyder mig. Tjener! Tjener! En oksehalsuppe.